Her i det her hus, som ligger i Thy, bor familien Skammen. Det her er Ebbe Skammels søn, som er søn af herr Skammen. Han er en meget rig forretningsmand, og han arbejder hos Starsten. Det her, det er Peter Skammels søn. Han er støtter af Skammel. Han drømmer om at rejse til USA og blive rig. Men før han kan det, så skal han kone nogle børn. Men lige pludselig fik Peter en idé, og det var at sige til Ebbes kone, at Ebbe var død, så han kunne få hende. Hej Lucy. Hej Peter. Jeg kommer lige for at sige, at Ebbe han er død af Ebola, og nu skal vi giftes til den døde. Okay. Jeg havde et mareridt om, at jeg brændte inde sammen med Lucy Lily. Jeg bliver nødt til at sige til hende. Kom ind! Velkommen til Dyneland. Håber du nyder dit ophold. Jeg vil gerne have fri, fordi jeg skal hjem til min kone. Ved du hvad, mester? Jeg har et skide godt tilbud til dig. Du kan bare gå, du er fri nu, men du kan få 2 dyner med os. Helt gratis. Hej mor! Hej Ebbe. Ebbe, du må ikke blive ked af det, men Peter skal til at giftes nu, så sammen med din kone, så du kan bare lade være med hej. Peter, nu må du gerne kysse bruden. Nej, jeg kan ikke komme op til at stå og kende det. Se! Jeg dræber dig. Nej, for gerne, nej! Og så gik Ebbe hen til Peter for at få hævn. Og så greb ham. Ja. Nu skal jeg lige sige til dig, Ebbe, at Sæt for helvede! Ej, shit. Hello guys, it's Mr. Vest. Hello guys, it's Mr. Vest. Hello guys, it's Mr. Vest.